Tilsudning af moderne bilmotorer er et stigende problem, som mange ikke er klar over. Det kan i sidste ende blive dyrt for dig som bilejer. Men der findes en løsning. En løsning, der renser din motor, giver bedre brændstoføkonomi og trækkraft, samt renere og udstødning til glæde for miljøet. Med en behandling udført med en avanceret motorrensemaskine fra Vyrt klarer dit værksted denne opgave på blot 45 minutter uden at skille din motor ad. En test med tre biler med henholdsvis benzin- og dieselmotor, udført i samarbejde med tv-programmet MotorTV fra DK4, gav følgende resultater. Forbedring af brændstofforbruget fra 5,4% og op til hele 41%. En forøgelse af hestekræfter fra 1,1% og op til 7,9%. Og en forøgelse af motorens drejningsmoment fra 0,4% og op til 8,9%. Hertil kommer ikke mindst en forebyggelse af eventuelt dyre motorskader, nøjagtigt på samme måde som når vi en gang om året går til vores tandlæge. Og her er nogle eksempler på motorens indre, før og efterrensningen.